Ja, jeg skriver 2018. Det har været et mærkeligt år. Marts har det jo næsten været frost hele tiden. Så 1. april er jeg begyndt at rykke ned i mit drivhus her. Men nu har der nogen indrettet mig. Og selvfølgelig meget lignet sidste år. Men mange andre ting og billeder også om. Og det er jo en typisk vores Antonia robusta. Og en yoga. Og en yoga alufolio. Et dragblodstræ. Og indimellem har jeg så stået nogle pomeloplanter. Som I kan se der. De er så placeret rundt omkring, fordi de drikker meget vand. Og det er meget godt med et vandingssystem. Det er derfor, jeg også spreder planterne. For almindelige fønixpalmer. Kumquat, som ikke har haft det så godt med vinteren, men er kommet rigtig godt med sig. Og oliven. Det er temmelig høj, men den bliver ikke højere, fordi jeg hele tiden holder den nede. Herover ser vi igen også en kumquat. Og her på døren her. Dem skal jeg så have fundet ud af, om jeg skal få til at dele sig eller ej. Så en selvlysende chili stående inde bagved. Og så en yoga eller folie, som er små, men som har lidt under vinteren, da det ikke har været indendørs. Så nu er de langsomt sikkert at komme sig. Og så igen en typisk kornkvæt, der står der. Og det samme gælder jo der. Fordi at de skal stå og suge noget af vandet op. Små planter drikker jo ikke så fald meget. Og inde bagved det hele har vi jo min sædvanlige sø med springvand. Men jeg skal nok være med at starte det nu. Så er vi så hen i gavlen her. Der er en bananpalme. Og det, det er så også palmebørn, som er på vej. Og hernede har vi også en hel masse bananpalmer. Og det er så mit nyeste skrig, den der. Min fine kaktus. Og jeg vil prøve at lave sådan et ørkenlandskab herovre, hvor planter, der kun skal bruge meget lidt vand, er placeret. Jeg ser jo flere jordalofolie, og de står på samme hylde, som små fine kaktusser lavet ved hjælp af frø. Og alle sammen skal de have meget lidt vand. Så det her det er nok ikke den endelige udformning endnu. Og det er nu sødt, jeg skal vise jer for sjov. Det er lidt springvand. Fik de fødselsdagsgaver. Og som I ved, jeg er tosset med vand, så den er rigtig flot om aftenen, fordi så lyser den op her. Så har vi en fin her, som egentlig ikke rigtig har noget egentlig formål. Og en dadelpalme der, som er omkring 1,80 snart. De har noget med at bruge meget lodret op. Og så det sidste et forsøg for sjov med en bananpalme. Som jeg vil forsøge at forkæle. Og så se, hvor stor jeg kan få den til at blive. Og så kunne det jo være sjovt, hvis man så delte ud i, at man kunne lave bananer på den. Men først og fremmest skal jeg lave noget mere vand til den, kan jeg se.
Men det var sådan, det er så mit ene drivhus, som er kommet meget sent i gang på grund af det sene forår. Men Gud, hvad nyder det. Jeg ser jo på, at I andre nyder foråret lige så meget. Det var det.